Hej, jeg hedder Anne Maj. Jeg er træner og coach på Annas team, og har været en del af Uimodståelig-forløbet, coach på Uimodståelig-forløbet det år, der er gået, og som er ved at være slut. Og jeg skal også være det på det forløb, der starter lige om lidt. I går holdt vi en spørgeteam omkring det at være i eller omkring overgangsalderen, eller omkring de 50 plus, hvilke resultater kan man forvente, når man har nået denne her alder og går i gang med livsstilsændringer. Det blev desværre ikke gemt på den rigtige måde. Vi kan ikke finde det, det er blevet væk, og derfor har vi besluttet at lave sådan det her lille opsamling på nogle af de spørgsmål, der blev stillet i går. Jeg startede i går med at tage udgangspunkt i noget omkring overgangsalder generelt, og det syn, vi har på overgangsalder, fordi det ligger mig meget på sinde, at vi prøver at fjerne det der lidt gråmelerede fokus, der er på denne her udviklingsfase. For det er en udviklingsfase. Det er ikke undergang, det er simpelthen en overgang, og det handler om, at vi ligesom på andre tidspunkter af vores liv, for eksempel da vi var i puberteten og skiftede fra at være piger til at blive kvinder, så kan man sige, at nu udvikler vi os fra at være kvinder i den fødedygtige alder til at være modne kvinder. Og der er selvfølgelig nogle påvirkninger, udfordringer, som man er udsat for i lige præcis denne her livsfase. Der er også rigtig mange fordele ved at være i denne her livsfase, når man går i gang med at lave livsstilsændringer. Jeg skal selvfølgelig ind på alle de positive effekter, man får af det, men jeg tænker i hvert fald også ofte på, hvor mange ressourcer jeg har nu, i forhold til hvad jeg havde, da jeg var yngre og havde små børn og en familie, der skulle have en masse af mine ressourcer. Der har jeg flere ressourcer til rådighed for mig selv nu, både økonomisk og tidsmæssigt, og jeg har også, synes jeg, opnået, og det er jo det, jeg tror, man gør med alderen, en overbærenhed med mig selv og en modenhed i forhold til at blive bedre til at mærke mig selv og turde sige til og fra, og derfor kunne prioritere mig selv højere. Og det er en stor fordel, når man går i gang med de her livsstilsændringer, fordi selvfølgelig tager det tid at begynde at leve på en ny måde, eller på en anden måde, at få nogle nye vaner, det tager tid. For mit eget vedkommende, hvis I ligner mig, bare lidt, og det tror jeg, I gør på nogle områder, så sidder I sikkert med nogle spørgsmål, og det gjorde I også i går, som handler meget om, kan det her overhovedet nytte noget, når man har nået den her alder? Kan det overhovedet betale sig at gå i gang med at tabe sig, at blive slankere, når man er omkring de 50 og derover? Og det kan det godt. Og i virkeligheden vil jeg sige, det er nu i den her alder vigtigere end nogensinde, at du går i gang med at få en stærkere krop, og en krop, som du skal være tilfreds og glad i resten af dit liv, som stadigvæk kan lave alle de sjove og dejlige ting, du har lyst til at lave. Fordi selvfølgelig arbejder alderen ikke imod os, men hvis vi ikke gør noget, så sker der nogle helt almindelige aldersforandringer, som gør, at vi mister noget muskelmasse, vi kan miste knoglemasse, vi får lidt stivere led. Der sker simpelthen en proces i kroppen, som hvis vi ikke gør noget, vil gøre os mindre funktionsdygtige. Men hvis vi gør noget, så kan vi simpelthen fjerne de aldersforandringer og sikre os, at vi langt op i årene stadigvæk kan have et aktivt liv og gøre de ting, vi har lyst til. Så sådan, ud over det rent visuelt, at vi gerne vil være pæne og bevare en pæn krop, så har det jo kæmpe betydning for resten af vores liv, at vi gør noget omkring denne her alder. Så ja, det kan rigtig godt betale sig at gå i gang nu. Min egen historie er, at jeg gik i gang. Jeg fik nogle spørgsmål i går, der gik på
Tager det længere tid, når man er over 50? Tager det længere tid, når man er i overgangsalderen? Og der var mit svar, at det er meget individuelt. Vi bærer jo alle sammen vores historie med os, både genetisk, men også hvad vi har lavet hidtil, hvordan vi har behandlet vores krop hidtil. Og det har stor indflydelse på, hvordan man vil kunne tage imod de her livsstilsændringer. Ikke at vi tager, i hvilket tempo vi tager imod det, fordi vores krop skal ligesom være klar til at møblere om, slippe fedtet, bygge muskler op, fordi det er det, vi gerne vil have. Min egen historie er, at jeg startede, da jeg var midt i overgangsalderen. Jeg var 53, da jeg startede. Jeg er ved at være 57. Så jeg startede, da jeg var midt i min overgangsalder. Og min historie op til min overgangsalder, omkring det at være slank, er, at jeg har hele mit liv forsøgt at blive slank. Jeg har haft en vægt, der svinget sådan 5-10 kilo højst, så jeg har aldrig været rigtig overvægtig. Jeg har faktisk også haft perioder, hvor jeg har været pænt slank. Jeg har bare aldrig nogensinde følt mig slank. Så selv perioder, hvor jeg kan se på billeder, at der var jeg egentlig slank, så følte jeg mig tyk. Så jeg har egentlig levet det meste af mit liv, voksenliv, på alle mulige former for kurer, som havde det til fælles, at de var hårde og pinefulde og med kortvarigt resultat. Jeg talte kalorier, det har jeg gjort. Det meste af mit liv har jeg vidst, hvor mange kalorier jeg kom ind i min mund. Og jeg har også, i hvert fald siden jeg var 30, trænet på en måde, altså på konditionstræning, enten løb, eller jeg blev så vanvittigt glad, da jeg opdagede, at spinning fandtes, fordi så kunne jeg jo sidde der på en cykel og give den fuld skrue, og så kunne jeg nærmest se på gulvet bagefter, hvor meget fedt jeg havde smeltet af, troede jeg. Det virkede egentlig for mig, sådan rent vægtmæssigt virkede det for mig. Jeg vejede mig hver eneste dag, stort set igennem hele mit liv, og var meget afhængig af, hvad tallet på vægten viste. Jeg kunne være i dårlig humør. Dagen kunne være ødelagt, hvis tallet ikke var, som jeg havde forventet, eller som jeg havde håbet. Så jeg var meget afhængig af det der vægttal. Og jeg var også meget afhængig af den... Jeg troede på den filosofi, som vi mange af os sikkert gør, fordi det er den, der er den gængse, at jo mere jeg træner, jo hårdere det er, jo mere sveddrøbende og udmattende det er, jo mere effekt får du. Og jo mindre mad du indtager, jo færre kalorier du indtager, jo hurtigere bliver du slank. Så de to ting var en fantastisk kombination op i mit hoved, og det har faktisk også gjort, at jeg har kunne holde med en masse vægtudsving selvfølgelig. Men perioder, hvor jeg var straight og holdt min kur, der kunne jeg blive slank, og så gav jeg los, fordi det havde jeg jo også fortjent, og så tog jeg på. Og I kender sikkert mange af jer det mønster. På et tidspunkt holdt det op med at virke. Selvom jeg gjorde det her, og selvom jeg var helt nede på omkring 1200 kalorier, og sad i et spinninglokale i timevis hver uge, så kunne jeg mærke, at min krop var på vej et andet sted hen, end der, hvor jeg ville hen. Jeg blev tykkere om maven. Jeg kunne mærke, at min talje, som jeg ellers altid havde haft og var glad for, den blev sværere at få øje på. Og i det hele taget blev jeg blød og rund over det hele, og jeg synes, at jeg begyndte at få sådan en konefacon, som jeg var rigtig ked af. Men det hjalp ikke. Det jeg gjorde, hjalp ikke. Og så på et tidspunkt, så det kan man sige, det var held i uheld, så blev jeg ramt af stress. Der er flere af jer i går også, der spurgte til stress. Grunden til, at jeg overhovedet kom i gang, eller mødte Anna, der stiftede bekendtskab med Anna, det var i virkeligheden, at jeg oven i min frustration med alt det her med at blive slank, så på et tidspunkt fyldte det mindre, så fik jeg simpelthen stress, og jeg var sygemeldt. Og tilfældigvis stødte jeg ind i en anmeldelse af Annas bog, Skyhøj forbrænding. Og på det tidspunkt, der tænkte jeg,
jamen, der er ikke så mange muligheder. Alt det, jeg har prøvet hidtil, det virker ikke mere, så jeg er nødt til at prøve noget andet. Og det, der stod i Skyhøj Forbrænding, gav vanvittig god mening i forhold til mit liv. Så jeg besluttede mig for, og fordi jeg kunne ikke træne på det tidspunkt. Jeg var simpelthen så stresset, så jeg kunne ikke slæbe mig op i et motionscenter. Jeg kunne gå nogle ture, det var sådan det, jeg kunne. Så alternativet var svært at få øje på, så besluttede jeg mig simpelthen for at give det her projekt et år. Og hvis det ikke virkede, så ville jeg overgive mig til tyngdeloven og beslutte mig for, at så var det bare sådan, jeg skulle se ud. Jeg bliver helt trist af at tænke på det, fordi det jeg vil sige til dig, det er, at det behøver du ikke. Altså, der er virkelig en vej ud af det her. Det er ikke et quick fix, og det er ikke noget, du kan gøre som at knipse med fingrene. Det er en proces, som alt afhængig af, hvor du er lige nu i forhold til, eller hvor din krop er lige nu, er det en proces, som langsomt vil forandre dig i den positive retning, du gerne vil. Til gengæld er der ikke noget ved den her metode, der er pinefuld eller udmattende. Det er første gang i mit liv, de her år, er det første gang i mit liv, at jeg har følt, at jeg har været mæt og tilfreds og glad i min egen krop. Jeg ligner ikke mig selv som 17-årig, og det er heller ikke mit mål. Jeg har en krop, som jeg er glad for, når jeg ser i spejlet. Jeg har en krop, som føles slank og føles energisk, og fuld af overskud. Og det her med at være slank, det her med at være lækker, har jeg opdaget, det er faktisk meget mere en følelse, som kommer indenfra, end det er det, jeg ser på vægten eller i spejlet. Jeg vejer mig i øvrigt ikke mere, det har jeg ikke gjort i flere år. Og det er ikke, jeg tænker ikke hokus pokus, du skal stille dig hen foran spejlet og lære, at du er lækker. Det her er simpelthen en proces, der er sket inde i mig, i takt med, at jeg er begyndt at leve efter nogle nye vaner. Og jeg vil sige, at det er i virkeligheden meget mere værd for mig, end at kigge mig i spejlet. Det er jeg også glad for. Men følelsen indenfra af at være energisk, være stærk og samtidig føle sig sådan let og spirvip-agtig. Jeg kan nogle gange, når jeg kigger mig i spejlet, tænke, er du virkelig ikke slanker? Jeg føler mig slankere, end jeg ser ud, hvilket er fuldstændig modsat, end som jeg havde det, da jeg var ung. Så det er værd at gå efter. Noget af det, der blev spurgt om i går, det var hedeture. Jeg bliver vækket flere gange om natten. Jeg sover dårligt om natten på grund af hedeture. Og kan det her hjælpe på hedeture? Ja, det kan det rigtig godt. Vi arbejder jo med 3 hovedområder, når vi arbejder efter Annas metode. Vi kigger på kost, vi kigger på træning, og vi kigger på restitution. Og når du arbejder på de her vaner, så vil de hver især og tilsammen betyde nogle ændringer, både i forhold til dit stofskifte, og til din fordøjelse, til din styrkeopbygning og til din energi. Og det vil også, og i og med, der sker de her forandringer i kroppen, så vil du også blive bedre til at regulere din temperatur. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor det er sådan. I virkeligheden så er man stadigvæk ikke helt sikker på, hvorfor kvinder i overgangsalderen får de hedeture. Men der er rigtig mange beviser på, at hvis du lever af en kost, der er mere grøn for eksempel, spiser dig mæt, får en sund fordøjelse, så sker der noget med dine hormoner. De bliver bedre reguleret, og det kan også have kæmpe betydning for dine hedeture, hyppigheden af dine hedeture og voldsomheden af dine hedeture. Træningen, min egen erfaring med at begynde at styrketræne, var, at da jeg begyndte virkelig at kunne træne med vægt på, og altså opbygge styrke, så oplevede jeg, at mine hedeture i løbet af dagen næsten forsvandt.
og jeg var ikke særlig plaget af hedeture om natten. Men i lang tid havde jeg faktisk nærmest ikke nogen hedeture. I flere år har jeg ikke rigtig lidt af de her hedeture. Måske en lille smule. De dage, jeg havde trænet, kunne jeg mærke, at i timerne efter. Men så havde jeg ikke noget resten af dagen. Om det var træningen, eller om det var kosten, eller om det var det, at jeg faktisk gav min krop lov til at restituere imellem min træningspas, eller jeg fik en bedre nattesøvn, eller de elementer tror jeg ikke, man kan skille ad. Det var sådan hele summen af alle de gode ting, jeg gjorde for min krop, som gjorde, at jeg slap for, ikke bare for hedeture, men for en masse andre gener, man kan have i overgangsalderen. Ja. Hvis ikke I så eller har set det webinar, som Dennis holdt i går omkring de 3 pyramider, så vil jeg anbefale jer at gå ind og se det, fordi det giver så meget viden og så meget sådan grundlæggende forståelse for, hvad er det, vi arbejder med, som har en effekt. Så det, jeg kan tilføje, det er, at den effekt har det også, når man er 50 plus. Vi har bare den ekstra udfordring, når vi er 50 plus, at vi arbejder lidt mod tiden, så vores indsats skal ikke være større, og den skal ikke være anderledes. Den skal være i højere grad mere regelmæssig. Det er vigtigt, at der var flere, der spurgte i går, hvordan får du så meget grønt? Hvad kan man gøre for at få de her måltider og få det protein, man skal have til sin morgenmad for eksempel. Der var nogen, der spurgte, om jeg spiste skyr og mælkeprodukter, og nej, ja, mælk. Jeg har ikke nogen problemer med mælk, så det kan jeg sagtens finde på. Jeg drikker også mælk i min kaffe. Men det at skrue på og skulle skrue på nogle vaner og skulle gøre dem regelmæssige, der vil jeg sige, min erfaring med at få det til at lykkes, det er for det første at finde ud af i starten, hvad er lettest for mig at gå i gang med. Hvad er lettest for mig? Det er klart, træningsmæssigt skal du starte på det niveau, hvor du er. Og det gør vi jo i samarbejde, når du er på uimodståelig. Men vi starter jo der, hvor vi får kroppen i balance og klar til at begynde at få kontakt med musklerne og få styrke i musklerne. Så du følger jo programmet på den måde, kroppen er klar til at tage imod. Når du begynder at få de her vaner ind under huden og ind i dit liv, så handler det om at gøre det på en måde, så de passer til dit liv, og ikke omvendt. Og det er noget af det, vi kan hjælpe meget. Det kan du få hjælp af din coach til, idéer til. Det er der, du deler din frustration, når det ikke virker. Men det handler altså meget om at få de her vaner ligesom æltet ind i det, du har i forvejen, det liv, du har i forvejen, og ikke omvendt. Fordi det er på den måde, at du kan sikre dig, at du får det gjort regelmæssigt, og at det bliver en livsstil, som passer til dig, og som du langt det meste af tiden kan holde, også når livet sker, som vi siger, eller når du snubler, eller når der er mange sten på vejen, eller udfordringer, whatever. Og det er der resten af livet. Så at få lavet nogle gode vaner, som du tænker, det her, det kan jeg i hvert fald overholde, også når tingene presser mig lidt. Der bliver så spurgt til nogle eksempler. For eksempel bliver jeg spurgt til morgenmad, og der har jeg i det hele taget omkring kost, vil jeg sige, noget af det, som har virket rigtig godt for mig i forhold til at få meget grønt, fordi det er særligt vigtigt, når du er i overgangsalderen, at du, eller omkring de 50 plus, at du har fokus på den del, der hedder masser af grøntsager. Det er ikke bare godt for din mæthedsfornemmelse, det er et boost til din fordøjelse og dit immunforsvar, til styrkelse af alt det, vi gerne vil have styrket, muskler og knogler og led. Og det giver simpelthen et sundere stofskifte, og det at have en sund
fordøjelse gør, at du lettere kommer af med nogle af de hormoner, vi gerne vil af med i overgangsalderen, som kan måske være overskud af. Blandt andet kortisol, som er noget af det, der kan stresse os, og som kan gøre det svært for os at komme og slippe fedtet. Så en god fordøjelse er virkelig vigtig, når du er omkring denne her alder også. At få protein nok til dine måltider, fordi det er protein, der skal være din byggesten til dine muskler. Og det i samarbejde med, at du træner dine muskler, vil gøre, at du modvirker de aldersforandringer, der sker i dine muskler, nemlig at du hvert år, hvis ikke du gør noget, vil miste en del af din muskelmasse, og det er vi slet ikke interesseret i. Så vi vil den anden vej. Du skal have næring nok, du skal have nok af det gode næring, og så skal du især have fokus på den del, der hedder masser af grøntsager. For mit eget vedkommende blev det en stille og rolig proces, det der med at få flere og flere grøntsager, og på et tidspunkt ville jeg gerne op på det famøse kilo, eller helst mere. Og der fandt jeg verdens bedste metode for mig. Det er ikke sikkert, at den virker for dig, men jeg blev spurgt i går, om jeg ville fortælle om de her greenies, som jeg indtager i store mængder. Og det vil jeg gerne. Fordi det virker rigtig nemt for mig. Jeg købte simpelthen en killerblender. Og det er det eneste køkkenredskab, jeg har et kærlighedsforhold til. Men det har jeg. Og så har jeg gjort det nemt for mig selv. Jeg køber simpelthen frost øko-grøntsager i poser. Kaster dem ned i blenderen sammen med en halv citron og et stykke ingefær og vand. Og så får den fuld skrue et par minutter, og så bliver det fuldstændig cremet, smoothie-agtigt, men altså en grøn udgave. Det virker for mig, uanset hvad mit liv ellers byder på, så kan jeg sige, at de sidste 2 år har der været så få dage, hvor jeg ikke har kunnet det her. Og det har handlet om, at jeg har været på ferie, eller været et sted, hvor det ikke kunne lade sig gøre. Men det er sådan en af de vaner, hvor det kan jeg holde fast i, uanset hvad der sker. Og det er godt at lave sådan nogle vaner for dig selv, som gør, at selv på de dage, hvor tingene er besværlige, så ved du, det her, det kan du holde fast i. Om morgenen eller dage, hvor jeg ved, der har jeg travlt, så laver jeg en trokkerudgave af denne her greenie. Jeg kommer simpelthen rå æg i, 2 eller 3, hvor meget jeg nu skal have. Som regel 3. Og så har jeg et måltid, som både består af grøntsager og af protein. Og så har jeg som regel en pose mandler i min taske, så jeg også får noget fedt. Så der har jeg trokker, lidt kedeligt måltid, men jeg har besluttet mig for, at alle mine måltider behøver ikke at være spændende. Så blev jeg spurgt, skal man leve uden kager og vin, tror jeg, alkohol, i et helt år? Gjorde du det? Det første år var jeg sådan rimelig straight. Jeg startede jo med skyhøj forbrænding, så det vil sige, at jeg var på egen hånd og fulgte de retningslinjer, der var i bogen. Og der er plads til festmåltider også. Jeg var type 5, da jeg startede, og havde derfor selvfølgelig særlig fokus på at undgå stivelse i en uendelighed. Også fordi jeg vidste, at det var det, der havde forstyrret mig tidligere. Det var det der med at sulte mig en hel dag eller en hel uge. Jeg synes, jeg var fantastisk dygtig, hvis jeg havde kunne holde en hel uge. Men så sagde min krop jo stop, og det gjorde den som regel nede ved Nettos slikhylder. Så måtte jeg overgive mig. Så jeg havde sådan en cyklus, der hed, jeg sulter en masse en hel uge, og så giver jeg los. Og der var det kulhydrater, jeg foretrak. Altså søde kager, vingummi, skumfidus og sådan nogle ting. Så jeg var type 5. Det var ikke fordi jeg havde mange kilo jeg skulle tabe. Min egen opfattelse var at jeg havde 10 kilo jeg skulle tabe. Det havde jeg slet ikke. Men jeg havde noget fedt som sad primært omkring maven og på ryggen, det vi så charmerende kalder BH-deller, som jeg skulle af med. Og derfor fulgte jeg type 5 kost, da jeg var kommet over den første fase, hvor det i virkeligheden bare handlede om at få noget mere mad og noget mere protein. Så jeg vidste også godt, at
at jeg, og det tror jeg vil være resten af mit liv, i sådan en, jeg har brug for at være ret skarp omkring min appetitregulation, for jeg har nogle sikringer, der godt kan springe, hvis ikke jeg er sulten, og jeg kan stadigvæk komme ud for, hvis jeg ikke har fået planlagt min mad, så kan jeg mærke det på, at så får jeg sådan nogle underlige, ikke cravings mere, men så får jeg sådan lyst til noget ret specifikt, får jeg lyst til ristet rugbrød med ost på, hvis ikke jeg har fået nok protein i løbet af dagen. Så ja, det første år, der levede jeg i forhold til kosten rimelig restriktivt. Hvis det at følge nogle retningslinjer er restriktivt. For mig var det jo paradis, fordi lige pludselig var jeg mæt og tilfreds, og jeg havde aldrig de her cravings. Jeg havde simpelthen en ro i mit system, som jeg ikke havde oplevet før, i forhold til at være mæt og tilfreds, og få energi og få overskud. Det kom også ret hurtigt. Følelsen af at få meget mere energi, være veludhvilet, når jeg vågnede om morgenen. Vågne som i gamle dage med denne her, yes, det er morgen, nu skal jeg op og i gang. Så jeg fik ret hurtigt en masse effekter af at begynde at spise anderledes. Så der var ikke noget, der føltes som et afsavn. På det tidspunkt, der havde jeg en kæreste, hvor vi havde en tradition med fredagschampagne, og det holdt jeg også fast i, faktisk hele det første år. Og alligevel skete der en ret stor udvikling. Så man behøver ikke, der er ikke noget krav om, at du skal holde dig fuldstændig straight til planen og skal forsage alt. Tænk på det som, at når du kommer i gang og begynder at mærke denne her mæthed, så vil du ikke føle det som noget afsavn. Og det du stadigvæk føler som et afsavn, det er jo det, du skal tale med din coach om og finde ud af, jamen, hvordan får jeg så det med ind i mit liv, eller hvordan takler jeg det, så jeg slipper for denne her følelse af afsavn. Ja. Jeg begyndte at se rigtige resultater, eller virkelige resultater, da der var gået omkring. Altså jeg så masser af resultater også det første år, og jeg mærkede masser af resultater. Der var en, der spurgte i går, går der længere tid, når man er oppe i den her alder? Ja, det kan der godt. Det kan der jo godt gøre. Det kommer jo an på, hvad du har med dig, og hvor dit udgangspunkt er, hvor din krops udgangspunkt er. Både mentalt, altså er du stresset, har du pint din krop i årevis, har du udsat din krop for noget, den opfatter som trussel, så vil der gå længere tid, før din krop er villig til at samarbejde omkring det her projekt. Og masser af andre faktorer, som ligger i, hvad er dit udgangspunkt? Jeg tror ikke, det har noget at sige, sådan aldersmæssigt, hvor hurtigt det her det kan gå. Jeg vil hellere sige, at det har noget at gøre med det du kommer med, det der er dit udgangspunkt. Hvor hurtigt du ser resultater. Jeg vil tro, at du ret hurtigt mærker resultater. Men da jeg havde været i gang et års tid, så blev jeg blevet rigtig glad for det, og gik i gang med nogle af Annas andre programmer. Jeg gik i gang med Baller uden buler, det på det tidspunkt var, og derefter Sprød. Og da jeg var på mit første Baller uden buler, gjorde meget. Sprød gjorde fuldstændig vanvittigt. Altså det var virkelig historien om alle de forandringer, der sker inde i et æg, der pludselig bliver synlige, når kyllingen kommer ud. Der skete vilde resultater. Men der var min krop virkelig også klar til det. Jeg tror, min krop havde været klar før til at gå i gang, men det var min egen uvidenhed. På Imodståelig er der jo også indlagt et sprødforløb i løbet af det år. Så jeg kunne nok godt have hoppet på noget før, hvis jeg havde vidst det. Så ja, selvom man er 50-60 plus, så kan man få resultater. Det kan godt være, at det varer længere tid, og det kræver større vedholdenhed, det kræver større regelmæssighed. Det kræver ikke, at du gør noget andet. Det kræver måske, at der er nogle ting, du holder op med. Hvis du er sådan en, der løber mange gange om ugen for eksempel, så skal du lægge det på hylden i hvert fald i en periode, imens du bygger din krop op.
Og det fortæller, hvis du kigger på webinaret fra i går med Dennis, så vil du se, at han forklarer det på en måde, så det bliver ret tydeligt, at det faktisk er en vigtig faktor i en periode at lægge løb på hylden. Og når du så er i balance, så kan du begynde at gøre det igen. Det samme gælder egentlig mad. Jeg har nået nu et sted, jeg har holdt denne her, jeg vil ikke sige vægt, for jeg ved ikke, hvad jeg vejer, men jeg kan passe mit tøj. Jeg tager billeder en gang imellem for lige at holde øje med, snyder jeg nu mig selv? Det kan man nemlig godt komme til begge veje. Jeg har set ud og haft det i min krop sådan her i hvert fald i de sidste 2 år stabilt. Og jeg har selvfølgelig ligesom alle andre perioder, hvor jeg er lidt mindre straight. Ikke får trænet helt det, jeg gerne ville eller skulle. Eller det er i virkeligheden mest træningen, der kan komme til at halte for mig. Jeg brækkede min arm sidste år, min overarm sidste år. Og ret hurtigt kom jeg i gang med at træne igen med den anden side. Men det at skulle tilbage, det har jeg virkelig mærket for mig selv. Det der med, når man føler, at nu bliver man sat tilbage, det kan godt være en udfordring. Så jeg har selvfølgelig haft nogle perioder, ligesom alle andre, hvor jeg sådan, ikke rigtig fik gjort det, jeg skulle. Jeg har også et forslag til dig om at lave en nødplan i forhold til træning. Sådan så du de dage, hvor du synes, at jeg orker ikke, eller nu er det simpelthen for besværligt, eller jeg har næsten ikke noget tid. Når du nu er inde i programmet og kender det godt, så prøv en gang at plukke et yndlingsflow, som du tænker, det kan jeg lave. Det har jeg egentlig lyst til at lave, uanset hvad, for det kan jeg godt lide at lave. For mit eget vedkommende er det at rulle. Jeg elsker at rulle, og jeg elsker både at rulle og fornemmelsen bagefter. Så kan du finde 1 eller 2 yndlingsøvelser, som du tænker, de er lette for min krop at lave. De føles rart, dem kan jeg overskue. Sådan, så du har ligesom sådan en lille nødpakke af et træningsprogram, og en nødpakke af, nu sagde jeg min trucker greenie, men det kan være noget andet for dig. Et eller andet, som gør, at det er nemmere for dig at få spist den her morgenmad. Kan handle rigtig meget om planlægning. Sørge for at vide, hvad har jeg brug for at købe ind? Hvad skal jeg have i mit køleskab, så jeg er sikker på, at jeg har det, jeg skal have for at gøre mig mæt på den gode måde. For mit eget vedkommende handler det også om at forberede min frokost. For hvis jeg har travlt om morgenen og kommer afsted uden noget frokost, så er der kantinen, og de har simpelthen ikke de ting, jeg skal bruge, min krop skal bruge. Så jeg står og snitter masser af grøntsager søndag. Grove grøntsager. Det kan være alle mulige former for kål, som jeg fint snitter, og gulerødder og rødbeder. You name it. Jeg kan bedst lide noget, der er knaser, og noget, der er groft. Det putter jeg i nogle poser, fryseposer, ind i mit køleskab, og det kan faktisk godt holde sig frisk i køleskabet hele denne her uge. Og så tager jeg lidt fra hver pose, tager med i en pose, og har min frokost, det grønne, jeg skal have til frokost. Det er bare en idé. Kød, der kan jeg godt finde på at være virkelig, virkelig kedelig og stege en hel masse kyllingelår. Hele ovnen fyldt af kyllingelår, ned i nogle fryseposer ud, så jeg ved, jeg har en pakke. Eller små hakkebøffer, små frikadeller. Hvad man nu foretrækker. Sådan så jeg har ude i mit køleskab altid en pakke kød. Jeg har altid til mine greenies, og jeg har også til min frokost. Jeg spiser tit det samme. Sådan varierer det lidt, men spiser sådan nogenlunde det samme frokost og aftensmad. Om aftenen ofte sådan, der steger jeg ofte i en wok mine grøntsager, og så spiser jeg noget kød til. Men det jeg vil sige, det er, at nu hvor der er gået så lang tid, så kan jeg jo også mærke, at min krop har oparbejdet den her reservekapacitet til at klare perioder, hvor jeg ikke er så straight. Perioder, hvor at jeg er på ferie, hvor jeg træner ikke, når jeg er på ferie. Jeg laver måske lidt flows, og jeg laver noget andet bevægelse, mens jeg er på ferie. Men jeg kan godt tage på ferie i 14 dage, uden at få trænet straight. Det kan jeg nu, det kunne jeg ikke i starten. Det er flere årsager, fordi det der med at komme ud af vanen var ikke særlig godt for mig. Så det er rigtig godt for mig at holde fast i nogle sådan få øvelser, som jeg altid får lavet, fordi så kommer jeg ikke ud af
så kommer jeg ikke ud i den her fornemmelse af, nu skal jeg starte forfra. Så regelmæssigheden er selvfølgelig vigtig, men der er også rigtig meget plads nu til, at jeg spiser for eksempel brød på en helt anden måde, end jeg gjorde før. Før i tiden spiste jeg jo, altså før Anna, der spiste jeg jo mængder af hvidt brød. Det var mit yndlingsmad. Altså hvidt brød, nybagte boller med tandsmør, det var fantastisk. Og i en lang periode holdt jeg mig faktisk lidt fra det hvide brød. Nu spiser jeg jævnligt brød. Jeg er nødt til at spise flere kulhydrater nu, fordi ellers så kan jeg mærke, så bliver jeg træt, så bliver jeg udmattet, jeg opbygger ikke styrke, og jeg kan mærke, at mit energiniveau simpelthen daler. Men nu har jeg ladet min krop at kende, så jeg ved, at det er derfor. Det betyder ikke, at jeg skal lade være med at træne. Det betyder, at i morgen skal jeg være bedre til at få noget mere at spise, og noget mere stivelse, eller jeg skal måske sove lidt bedre. Og lige nu, hvis du er ligesom jeg var, så tænker du, Jesus, hvor er der meget, jeg skal forholde mig til. Hold nu op, det gider jeg simpelthen ikke. Det er for besværligt. Det er nemmere lige at tage en eller anden kur, eller lad stå til. Så vil jeg sige til dig, der er jo en grund til, at uimodståeligt tager eller at vi har et helt år. Det er jo lige præcis, at du ikke skal overskue alt det her på en gang. Det er der ikke nogen, der kan. Så det, der sker på uimodståeligt, det er, at du langsomt, men sikkert bliver ført ind i de her vaner. Ikke på én gang, men i det tempo, som passer de fleste, og så bliver det skræddersyet helt præcis til, hvordan det passer til dit liv, og det, der sker i dit liv. Så ja, og jeg tror faktisk, jeg skal lige prøve at se en gang, jeg tror faktisk, jeg har været omkring hvor meget vægt træner du med? Ja, det er lidt interessant, fordi jeg møder nogle gange også det spørgsmål, at er det ikke farligt at træne med sådan nogle tunge vægte i vores alder? Nej, det er ikke farligt. Det er ikke farligt at træne sig op til at kunne løfte meget vægt. I starten skal du selvfølgelig ikke kaste dig over de tunge vægte. Sådan er programmet heller ikke bygget op. Men efterhånden, jeg er ikke helt deroppe endnu, men inden jeg brækkede min arm, der trænede jeg med 16 kilo i overkrop og dobbelt kettlebells i underkropsøvelser. Der er jeg ikke helt endnu. Og det er fordi min højre arm stadigvæk mangler noget styrke. Den skal stadigvæk have sådan en langsom genopbygning. Men så ja, du kan sagtens komme op på at træne med høj vægt, også når du har en høj alder. Det kræver selvfølgelig, at du lytter til din krop undervejs, og hele tiden tager højde for, hvad der kan være af andre udfordringer. Der er ikke noget, der må gøre ondt, og hvis du har nogle andre, det sker jo ofte med alderen, at man har fået nogle andre skavanker, så skal der selvfølgelig tages højde for det, så du skal ikke kaste over 16 kilo fra start og tro, at når jeg ikke kan det, og det gør ondt, så er det farligt. Hvis jeg skal give jer et rigtig godt råd, jer der er i denne her alder, så er der 2 ting, I skal finde frem, når I går i gang med det program her. Det første, det er tillid. Det er så nemt at blive hyldet ud af den på grund af, at en kollega eller en nabo eller en eller anden, man kender, siger, jamen jeg synes ikke rigtigt, der sker noget. Hvor længe er det, du har været i gang med det der? Og du skulle hellere tage og prøve det her, fordi prøv en gang at se, hvor hurtigt jeg har tabt mig. Tag skyklapper på. Luk ørerne for det. Beslut dig for, at det her, det er et langtidsholdbart projekt. Og ja, det må gerne tage længere tid for mig. Til gengæld er det et projekt, som gør, at jeg får, selv når jeg bliver rigtig gammel, får et liv, hvor jeg kan bevæge mig, passe min have, lave alle de sjove ting, jeg gerne vil, bukke mig ned og snøre mine egne sko, stå sikkert i bussen, når den vipper, ikke behøver at gå rundt med en rollator osv. Det er der selvfølgelig ingen garanti for sker, men vi kan i hvert fald selv påvirke det ved at bygge en stærk krop op. Og så skal du have tålmodighed. De 2 ting skal selvfølgelig følges ad, fordi det selvfølgelig godt kan tage sin tid, og få de synlige resultater, hvilket måske er det, du egentlig går efter. Jeg tror, jeg har været omkring...
jeg tror, jeg har været omkring meget af det, vi talte om i går. Og igen, så tro på det, fordi det handler om, at vi har set så mange kvinder få en positiv effekt på sigt. Ikke bare i forhold til at se sig selv pænere i spejlet, men virkelig opnå en langt større livskvalitet. Langt større tilfredshed med sig selv på alle mulige måder, ikke bare i forhold til kroppen, men også et større mentalt overskud. Ja, så jeg vil runde af nu, og så vil jeg sige, at hvis der er nogen spørgsmål, du ikke fik svar på, så stil den gerne hernede, så skal jeg prøve at, enten jeg eller nogle af de andre fra teamet, prøve at svare på dem. Og ellers så vil jeg sige rigtig god fornøjelse med, hvad end du går i gang med, fordi jeg er sikker på, at du går i gang med et eller andet.